Victoria, og nu skal jeg spille Minions. Du har altid sættet skæv. Er det okay? Ja, det er okay. Og her, resten har jeg lige bygget. Vil I se hele øen? Vent. Kan I se det? Nej, jeg kan ikke se på grund af dine hænder. Hvad er det? Musling. Kan Er I se muslikstedet? Ja. Og mig og George, vi arbejder sammen. Du skal ikke bare stå i bank på hænderne. Ja, men det gjorde du også ved mig. Og nu skal jeg lige tage alle tingene her. Mennesk. Og nu skal jeg lige tage nogle kokosnødder. Lad os se, hvad sejlmanden har. Intet. Vi får faktisk sådan nogle her diamanter. Det ligner faktisk penge. Nu skal jeg lige se, hvad vi har fået. Du tager æblen, så måske får du noget. Måske kan du gøre noget med den. Hvorfor er det æble? Det der æbletræ. Der er blomster i træet. Men lad os bare prøve at tage det. Okay. Ej, jeg har faktisk så mange penge. Men jeg tror hellere, jeg siger nej tak. Hvorfor? Okay. Jeg har allerede ligget et. Nå. Lad os se, hvad vi kan lægge. Jeg har ligget den her. Men jeg har ligget den og den her kan jeg ikke lægge. Det koster diamanter, men det ligner bare penge. Den her har jeg købt, den her har jeg købt. Og Hvornår skal vi slutte vores spil? okay. Den her prøver vi lige at tage. Vi ser en scene. En scene her. Jeg tror bare, jeg lægger den her. Så Hvor er de andre ting, du har lægget? Kan I se det? Okay, her lige her alle sammen. Kan I se det her vandfald? Det er det, jeg lige har lægget til herpå. Så er det den, der skal være ovenpå der. Så skal vi gå over til søen. Så. Jeg vil så godt lave den her video færdig. Nå, det har da ikke været så lang tid. Ej, mine hænder kan ikke holde mere. Kom ind. Au, se. Hans lille bitte røv. Jeg kan ikke holde det ud mere. Nå, så ikke. Kan du holde det ud for en Scooby-kiks? Nå, jeg kan holde det ud med min yndlingschip. Okay, hvis du siger det. Au, du sidder på min fod. Au. Sådan, det var det. Må jeg godt holde. Snart får vi så mange penge. Det skal vi holde fri, Victoria. Det skal vi. Og pause.